faccia in farina. Extra nummer, extra nummer! Bliv lige her. Jeg ved lige, hvad der skal til. Her, det er en honning- og syrenspray. Og nu, alle dyr elsker et yndlingsprogram, talentfulde kæledyr, med de mest talentfulde kæledyr i verden. Wow, prøv lige at se det der. Se en dygtig hund. Han er bare ikke lige så god som chimpansen, vi så i sidste uge med harmonikaen. Eller hvad med den der hamster, som kunne slå værmøller, imens den fløjtede nationalmelodien? Glem nu ikke, folkens. Alle kan deltage i konkurrencen, så vis os dine talentfulde kæledyr. Du kan vinde hovedpræmien på $10,000. Hørte du det? 10.000 knaster, du? Det gavner ikke ligefrem os. Vi har helt sikkert ikke nogen talentfulde kæledyr her i huset. Jeg tror, hamsteren vinder. Aha. Eller chimpansen. Chimpansen var rigtig god. Rick, kan du høre det? Det kommer fra det her musehul. Fanget! Ginger, se her! Al den der fantastiske sang, det kom fra den her lille mus. Pas godt på ham, Rick. Det der er en talentfuld mus. Det der er et talentfuld kæledyr. Okay, lille fyr. Husk nu, det her er kun optagelsesprøven. Ingen grund til at være nervøs. Bare syng, som du gjorde i musehullet, så klarer du det fint. Han gør det faktisk, Rick. Han er vidunderlig. Med den stemme bliver det en smal sag at vinde hovedpræmien. Fantastisk, utrolig, fremragende. Med den stemme kommer den her lille mus til at være hovednavnet i programmet i aften. Åh, tusind tak. Selvfølgelig. Talent ligger virkelig til familien. Han bliver i hvert fald et stort hit til sæsonfinalen. Han bliver svær at slå. I aften i talentfulde kæledyr, Jerry. Funiculi, funicula, copayamaya. Ah, det var meget bedre. Yammo, yammo, copayamaya. Jeg bliver nødt til at huske at spraye en gang mere inden showet i aften. Lad os nu få noget at spise. Stærk sovs. Mine damer og herrer, vi har planlagt noget virkelig specielt for jer i aften. Det er stemmen, som hele verden har ventet på at høre. Jeg giver jer Jerry, den fantastiske syngende mus! Åh, jeg havde nær glemt det. Hvad sker der? Nej, der røg vores hovedpræmie. Hvad skal vi nu gøre? Vent, Tom, hvor skal du hen? Figaro, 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 Figaro. Flot klar. Du er ved at have det. Du skal bare blive ved med at øve dig for at få din stemme tilbage. Åh, Figaro, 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 Figaro.